Hos Projektor ved vi, hvad der er værd at vide om tog og togdrift. Vi er nemlig født af branchen og har samlet set mere end 400 års erfaring i at sikre, at vores kunders tog og forretning holder sig på sporet. I alt, hvad vi gør i Projektor, søger vi at tilføre værdi til vores kunder. Det gør vi gennem nytænkning, viden, kompetence og mange års erfaring. Hvad enten opgaven handler om udvikling af nye innovative løsninger, service og komponentvedligehold, salg af reservedele eller udvikling og konstruktion af dele til tog, udfører vi opgaven med ordentlighed, høj kvalitet i hele værdikæden og service helt i top. Vi siger ja og sjældent nej. Og hvis løsningen ikke findes i forvejen, så udvikler vi den sammen. Hos Projektor tager vi et skridt ad gangen, men er i konstant bevægelse. Derfor er vi Projektor til nutidens og fremtidens tog.